Hej og velkommen til Ikon Cykler. Vi kører udsalg, og det gør vi selvfølgelig også på vores citybikes, som vi indtil videre ikke lige har vist, men det gør vi her. Det er alle vores citybike med indvendige gear, 8 indvendige gear, fuld aluminium. Både herre og dame, de står med skærme, bagagebærer, indvendige LED-lys, der kører på magnetnav, så der ikke er noget friktion. Normalprisen den er 4400, nu sælger vi dem for 36,99. Fås i flere varianter og flere størrelser. Både herre og dame. Vi har nogle rigtig fede citybikes fra Stevens. Også igen med indvendig lys på magnetnav. Ultra lette, super fede ruller, fantastisk. Udvendige gear, de er nede i omkring 4.900 og 6.500. Så har vi masser af mountainbikes i den kategori fra omkring 4.500 og op efter. Så har vi, fitnesscykler, hvor du får ultra lette fede cykler med og uden skiver til omkring 5.500 for fokusen her, og til omkring 4.500 for den her fokus. Så vi har masser af muligheder, så kom forbi butikken. Vi kører stadigvæk tilbud, masser af gode muligheder. Vi ses. Hej.